Den er ret bladet, den der. Det er ikke min. Det er Tønder Autos, men jeg er ude for at lave en lille video omkring den her bil. Det er også en af de nye ting, jeg er begyndt på, hvor jeg anmelder de her biler, og det poster Tønder Autos op på deres Facebook-side. Og i dag der er det altså den her BMW. Det er sat med noget af et bæst. Det føles som om man sidder i et fly, når flyet er ved at take off. Der var en masse ost her, det er væk nu. Det er lidt som om, at det passer sammen på en meget forkert måde. Det er det her, vi laver i praktik. Vi spiller bare musik. Gud, det er rimt, Jeppe. Jeppe, han er praktikant her i min medievirksomhed. Vi har klippet rigtig mange videoer, siden han begyndte at komme her, og vi har lavet en vlog sammen, der hedder Praktikanten. Når vi så ikke har lyst til at klippe video, jamen, så begynder vi at sidde og spille lidt musik, og jeg sparer nogle gange med Jeppe med hensyn til at skrive nogle nye sange, og Jeppe, han var god på klaver, så også på guitar. Vi spiller bare ret godt sammen, og så det er ikke kun video, vi laver. Vi hygger os også lidt og arbejder med noget musik i stedet for. Og så får vi selvfølgelig kaffe. Det minder mig om... Jeppe, har du din kaffe med? Prøv at spille en sang, Jeppe, så skal jeg gætte den. Det var bare sådan alt blues, gud. Hvad fanden er det nu? Johnny Be Good. Det er Johnny Be Good. Passenger, let her go. Cherry and I see fire. Åh, det er også en Ed Sheeran sang. Åh, var det Photograph? Nej. Nej. Jo. Ja. Nu skal vi sænke. Åh, hvad fanden er det nu? I walk alone. Er det den? Ja. Nå, det var Green Day. Nå, de har den der effekt på. Ja.